For en strategisk analyse skal henholdsvis PSE's konkurrencemæssige miljø samt dets generelle miljø analyseres. Ved at analysere PSE's omverden finder vi de faktorer, som potentielt kan ændre industrien. Disse faktorer har stor indflydelse på valg af strategi for virksomheden. Ved hjælp af en analyse af omverdenen får man mulighed for at identificere både muligheder og trusler. Derudover giver det muligheden for at kunne tilpasse sine kompetencer og ressourcer i henhold til det makroøkonomiske miljø. Vi vil benytte PEST-analysen til at analysere det generelle miljø for PSE, Porters 5 Forces til at analysere det konkurrencemæssige miljø. Herigennem bliver jeg i stand til at identificere både styrker, svagheder, muligheder samt trusler. Dette vil danne grundlag for vores SWOT-analyse. En PEST-analyse består af 4 dele. P står for de politiske og lovgivningsmæssige faktorer, E står for de økonomiske faktorer, S står for de sociokulturelle faktorer, og T står for de teknologiske faktorer. PSE er udover generel politik og lovgivning også underlagt regler fra FIFA, UEFA og Københavns Kommune. Især det danske skattesystem rammer fodboldspillerne hårdt, da de ofte igennem deres fodboldkarriere vil tjene mere end den danske topskattegrænse. Dermed kommer de til at betale topskat. Derudover er der en lang række regler og krav, som stilles af både FIFA og UEFA. En af disse regler er f.eks. at UEFA har fastsat regler for, hvornår en spiller må skifte klub, også kaldet transfervindue. Dette strækkes over juli til august og januar. Dette betyder, at hvis en spiller bliver skadet, er det ikke muligt bare til hver en tid at anskaffe sig en ny spiller. PSE er dog forsikret, så de undgår direkte økonomiske tab ved en eventuelt skadet spiller. Spilleren vil dog ikke være til rådighed for holdet i skadesperioden. Da PSE er en virksomhed inden for underholdningsbranchen, må man antage, at de har været følsomme over for finanskrisen. Det er derfor vigtigt, at PSE fortsat udbyder et produkt, som er attraktivt og interessant for forbrugerne. I forbindelse med den lave vækst under finanskrisen formåede PSE dog at skabe nogle store koncerter og forskellige events, som stadig fik folk til at komme. Man må antage, at trofaste fans til fodboldklubben FCK støtter op om klubben og derfor vælger at spare andet sted end på et årskort. Mindre trofaste fans er nok mere tilbøjelige til at købe færre billetter for til gengæld at følge kampen i fjernsynet. En anden vigtig økonomisk faktor er sponsorer. Det er vigtigt, at PSE er opmærksom på sponsorernes behov samt pleje af sponsorer og sørge for at skabe værdi for deres sponsorat. Den lave rente er en anden økonomisk faktor, der påvirker PSE. Den lave rente gør det billigere for PSE at finansiere store investeringer. De skal dog være opmærksom på, at da renten er ekstremt lav lige nu, vil den med al sandsynlighed stige i fremtiden. PSE udlejer også kontorlokaler. Disse kontorlejemål er dyre i forhold til alternative kontorlokaler i København. Derfor bør PSE udleje disse lokaler med fokus på den gode beliggenhed og slå på fordelene ved at have kontor lige netop hos dem. PSE skal altså formå at differentiere sig. Her blev det generelle samfundsmæssige tendenser beskrevet. Der har gennem de senere år været en tendens til, at vi som forbrugere har fået en stigende interesse for oplevelse. Dette er selvfølgelig en faktor, der kan påvirke PSE i forbindelse med afvikling af events og arrangementer. Af denne graf kan man se, at tilskuerantallet faldt med lidt over 1500 fra 2008 til 2012. Faldet kan til dels skyldes finanskrisen, men også en stor udskiftning i ledelsen, samt en del sammenstød mellem fans og politi i forbindelse med kampe, hvor man i ledelsen forsøgte at afstraffe kollektivet. Fra 2012 frem til 2013 begyndte antallet igen at stige, og i år har det været en stigning på ca. 5,6%. Tendensen er altså, at folk igen er begyndt at komme på stadion. PSE ønsker at fremme denne udvikling. Dette forsøger de at gøre gennem reklame, men de kan også forsøge at skabe events både før og efter kampene. Vi mener ikke, at der er nogle teknologiske faktorer, der spiller en væsentlig rolle for PSE. Skulle man nævne noget, kunne det være, at teknologien i dag er så langt fremme, at folk i stedet fandt på andre alternativer til at se fodbold. Det kunne fx være ved hjælp af streaming. Vi mener dog ikke, at dette er en væsentlig faktor, som PSE skal have i deres overvejelser, da folk kommer på stadion for oplevelsens skyld. Det er vigtigt for PSE at fastholde udviklingen af fodboldklubben FCK og parken som eventarena. Ved at udvikle og fastholde et højt niveau af fodbolden, vil der være mulighed for at tiltrække flere tilskuere, samt tiltrække attraktive sponsorer. PSE skal i så vidt et omfang som muligt forsøge at udleje parken til koncerter og arrangementer. PSE skal hele tiden have øje på udviklingen i samfundet og være opmærksom på de signaler, der opstår på det marked, de opererer på. Der er altså potentiale for at øge deres omsætning og indtjening, hvis de forstår at udnytte deres ressourcer på den rigtige måde. Porters 5 Forces er en strategisk analysemodel, der bruges til at beskrive konkurrenceintensiteten i en branche. Modellen tager udgangspunkt i 5 kræfter. Indgangsbarriere, som er truslen for nye udbydere. Substitutter, altså konkurrencen for substituerende produkter. Leverandører, som er leverandørens forhandlingsstyrke. Kunder, som er kundens forhandlingsstyrke.
og konkurrencesituationen i branchen. Nye udbydere eller indgangsbarrierer er vigtige for at kunne analysere konkurrencen på et marked. Hvis markedet har lavet indgangsbarrierer, vil det være relativt nemt og uden de store kapitalkrav for en konkurrent at komme ind på markedet. Omvendt bliver det sværere, jo højere indgangsbarrierer der er. Generelt er det en branche med ekstremt høje indgangsbarrierer, da det vil kræve store investeringer for at kunne etablere sig som fodboldklub. Udover det er Superliga-strukturen en høj indgangsbarriere. En mulig trussel kunne være såkaldte rigmænd, der køber sig ind i klubber og kommer med store kapitalindsprøjtninger. Parken er et specielt segment i forhold til indgangsbarrierer, idet den har en unik beliggenhed, størrelse og funktion som nationalstadion. Disse barrierer vil være fuldstændig umulige at konkurrere med. Her vurderes om truslen fra andre produkter og ydelser kan gå ind og påvirke indtjeningen eller erstatte produkter i den givne branche. Mange substitutter på et marked udgør en stor trussel, idet kunden ikke længere bliver afhængig af det specifikke produkt. Generelt agerer PSE på et forretningsområde med rigtig mange substitutter. Inden for fodboldbranchen findes der mange andre aktører både på lokal og national plan. Dog vil fodboldfans ofte være loyale over for sin klub. Substituerende produkter kan også være måden, hvorpå forbrugerne vælger at følge kampene. Altså om kunden tager på stadion og ser kampen, bliver hjemme i sofaen eller tager på bar. Koncertafholdelse i parken kan fx substitueres, hvis forbrugeren vælger at bruge et andet medie til at høre musikken, blandt andet radio, CD, internet osv. En anden substitution kunne komme fra andre stadions, spillesteder og venues, som også tilbyder koncerter. Antallet leverandører i en branche har stor indflydelse og betydning for konkurrenter på et givet marked. Jo flere leverandører der forefindes, jo bedre muligheder har virksomheder for at presse leverandører på pris. Leverandøren til fodboldklubben PSE vil alt andet lige være andre klubber. Ved en spillerhandel er 2 vilkår afgørende: transferprisen og om spilleren ønsker at skifte. PSE har både fordele og ulemper, når det kommer til spillerhandler. PSE er en velkendt klub med en af de største økonomier i Danmark. Det ved andre klubber også, og vil derfor have en tendens til at skrue prisen i vejret på en spiller, hvis det er PSE som køber. PSE har den fordel, at det er attraktivt over for andre spillere at spille i klubben. Det sportslige niveau er stort, og der er ambitioner om at spille i Europa hvert år. På koncertsiden er leverandører til PSE pladeselskaber og bookingbureauerne. PSE prøver at tiltrække store kunstnere ved et godt økonomisk setup, gode faciliteter og stor ekspertise. Kundernes forhandlingskraft er vigtig viden for virksomheder, da det har stor afspejling på produktprisen. Hvis der forefindes mange kunder i en given branche, vil de kunne være en afgørende faktor i forhold til fastsættelse af prisniveauet, mens små kundesektioner ikke vil få den store indflydelse. Det skal dog nævnes, at det ikke nødvendigvis er størrelsen på en kundesektion, der er afgørende faktor. I fodboldbranchen kan vi tale om mange små kunder, altså de tilskuere, der kommer til kampene. Ligeledes vil disse kunder ofte være fans og loyale over for klubben. Sponsorer betragter vi ligeledes som kunder, idet de gennem de sponsorater, de køber, ønsker at opnå eksponering gennem fodboldklubben og delvis at blive kædet sammen med klubben og brandet. PSE tilbyder deres sponsorer muligheden for at netværke og skabe forretninger med andre sponsorer i klubben. Kunder til koncerter vil her være anderledes. Der forefindes ikke samme loyalitet til lokation, men derimod til artisten. Derved vil prisfastsættelsen få stor indvirkning fra pladeselskabernes side. Branchens konkurrenceforhold har stor indflydelse på, hvor store indtjeningsmuligheder der forefindes. Konkurrencen afhænger af branchestrukturen og konkurrenternes adfærd på markedet. Nogle brancher domineres af enkelte store virksomheder, mens der i andre brancher kan være mange små aktører. Indbyrdes kan de fx konkurrere på kvalitet, service og pris. Konkurrencen i fodboldbranchen er præget af mange klubber på forskellige niveauer. Når man snakker nærmeste konkurrenter, er det uundgåeligt at nævne Brøndby IF. Inden for de seneste år efter FC Nordsjælland vandt det danske mesterskab og spillede Champions League, er de også betragtet som ligeværdige konkurrenter. Eftersom tilskuerne af kunderne har valgt at kigge på tilskuergennemsnit på hjemmebane i indeværende sæson. Tilskuergennemsnittet på hjemmebane for PSE ligger i denne sæson på 14.351, mens den i Brøndby ligger på 16.867 tilskuere. Konkurrenceintensiteten på koncerttiden er anderledes. Der er i dag mange spillesteder, multihaller osv., der har mulighed for at udbyde disse kæmpe endagsbegivenheder. Det er derfor vigtigt at kunne differentiere sig blandt koncertarrangørerne. Her skal PSE blandt andet lægge vægt på de faciliteter og den ekspertise, de tilbyder. En SWOT-analyse er en situationsanalyse, der ved hjælp af virksomhedens interne og eksterne forhold kan beskrives, analyseres og vurderes. Under de interne forhold stilles virksomhedens stærke sider, strength, over for virksomhedens svage sider, weakness. Under eksterne forhold vurderes muligheder, opportunities og trusler, threats, i virksomhedens omverden. SWOT-analyse giver et samlet overblik over virksomhedens situation.
Et af de områder, hvor PSC står rigtig stærkt, er i sportens verden, nemlig med fodboldklubben FCK. FCK er den mest attraktive fodboldklub i Skandinavien. FCK er yderst godt stillet økonomisk, og det betyder, at de kan agere på transfermarkedet med en helt anden markant økonomisk indstilling. De kan købe bedre spillere end de fleste danske klubber, men også end de skandinaviske klubber. Med FCK's deltagelse i Champions League har de ifølge medierne fået en ekstra indtjening på i omegnen af 110 millioner kroner. PSC har formået gennem alle sine forretningsområder at opbygge et stærkt brand, både i form af navnet Parken Sport Entertainment, men også for hvert af sine forretningsområder. Parken Venues, FCK, Findes.dk, LaLandia og kontorlejemål i parken. PSC er senest begyndt at gøre folk bevidste om, at alle disse forretningsområder er en del af PSC, hvormed der kan opnås positive synergieffekter mellem de forskellige forretningsområder. En anden stor styrke er, at klubben er ejet af virksomheden PSC. Det gør, at risikoen er spredt ud på flere aktiver, og at man ikke er afhængig af sportslig succes, som så mange andre klubber. Udover at bruge parken til FCK's hjemmekampe, bruges parken også til landskampe, koncerter, fester og speedway. Udover de ovennævnte styrker har PSC nogle datterselskaber i forskellige brancher, der er med til at sprede risikoen. Heriblandt er LaLandia og Findes.dk værd nævne. Det lave sportslige niveau i Superligaen gør det svært for danske klubber, herunder FCK, at konkurrere med de øvrige deltagere i Champions League. Parken Venues er afhængig af at udleje stadion til FCK i forbindelse med fodboldkampe. Dette begrænser udlejningsmulighederne til koncerter og events. Hvis en koncern interne fakturering for brug af parken fjernes for omsætning i Parken Venues, giver denne aktivitet underskud. Det er derfor vigtigt at få udlejet parken til koncerter med videre alle de dage, hvor det er muligt, uden at dette påvirker afviklingen af fodboldkampe. PSC valgte at bygge den nye Superbest-tribune på kontor og lejemål, som stod færdig i 2009 under finanskrisen. PSC har stadig ikke formået at udleje samtlige kontor og lejemål i Superbest-tribunen samt kontortårnene. PSC har lanceret en målsætning om at nedbringe tomgangsprocenter i løbet af en 3-årig periode fra 2011. Hvis dette ikke lykkes, vil de mange nyopførte tomme kontorarealer påvirke PSC negativt, da de stadig skal afbetale på gælden, uden at de genererer indtægter. De nye aktionærer i PSC og den deraf følgende udskiftning i ledelsen har resulteret i, at den nuværende ledelse ikke har samme fokus på at pleje de kommercielle interesser. Dette har medført, at sponsorerne ikke længere føler sig værdsat i PSC, hvilket resulterede i et fald i sponsorindtægter på 20%. Den nye ledelse har desuden ikke samme sportslige fokus som den tidligere, hvilket indikerer, at der fremover vil være fokus på indtjening frem for sportslige resultater. Samfundsmæssigt vil det være en stor mulighed for hele koncernen, hvis lavkonjunkturen vendes til en højkonjunkturperiode og rådighedsbeløbet hos den enkelte bliver større. Dette vil formentlig betyde øget tilskuertal til fodboldkampe. Herudover er der mulighed i, at forbrugerne anser parken som det bedste sted at opleve store koncerter og events. Hvis PSE kan få differentieret sig i sådan grad fra de øvrige koncertsteder i Danmark, at man bliver det foretrukne sted at opleve koncerter, vil dette forretningsområde kunne opleve stor vækst, da artisterne kommer til Danmark uanset hvad. En anden mulighed kunne, som parken tidligere har gjort inden for håndboldverdenen under holdet AG København, at lave flere håndbold-events eller lignende. Da AG København spillede finale i parken, havde de 37.000 tilskuere, hvilket er rigtig mange tilskuere inden for håndboldverdenen. Hvis man sammenligner det med FCK, så har de kun omkring 14.000 tilskuere i gennemsnit til deres hjemmekampe. Selv det danske fodboldlandshold har svært ved at komme op på de 37.000 tilskuere, som er parkens kapacitet. Derudover har der tidligere været snakket om multihal, som primært kunne benyttes til koncerter og håndbold. En af truslerne er af meget grundlæggende karakter, i det den handler om, at Danmark som fodboldnation er meget lille. Det betyder en masse for de indtægter, som en fodboldklub kan ende med at tjene. Nogle af de primære faktorer, som gælder her, er tv-indtægter, publikumsindtægter og sponsorindtægter. Disse tre faktorer er i nogen grad påvirket af, hvor stort et land er, og hvor stor en såkaldt fodboldnation det er. En anden trussel er konkurrencen for andre danske fodboldklubber. Hvis andre klubber begynder at bruge lige så mange penge på spillerbudgettet, som FCK gør, må dette tolkes som en trussel mod den position, som FCK har i dansk fodbold. Ligesom der ligger en mulighed i, at parken bliver Danmarks foretrukne koncertsted til de største koncerter, ligger der også en stor trussel herfra, da Jylland har flere seriøse konkurrencer til dette, blandt andet Jyske Bank Boksen Herning. Man har tidligere oplevet faldende tilskuertal i parken, hvilket udgør en trussel for parkens indtjening på entréindtægter og afledte indtægter heraf, såsom merchandise, mad, drikkevarer med. Tilsvarende vil en fortsættelse af lavkonjunkturen formentlig få tilskuere til at holde pengene tættere på kroppen. PSC har også oplevet faldende sponsorindtægter.
Hvis man ikke forventer denne tendens, vil det blive svært at fastholde de sportslige resultater, hvilket kan få endnu større konsekvenser end blot de manglende sponsorkroner. Hvis de sportslige resultater udebliver, vil det betyde en alvorlig nedjustering af fodboldholdet, og de afledte effekter heraf, såsom brandværdien vil falde.